Er du okay med højtaleren? Kommer de tæt på? Helt i orden. Det er så spændende. Så er vi også. Jeg mangler lige Opa til at komme op. Prøv nu lige at lave Det er simpelthen det her. Han sømmer papegave ud. Det er jo Jeg har ikke fået det på. og så vil du nu sagde skal Det kan få stykker. nå Ej. 3.000 kroner. Hold nu kæft, mand. I skøre. I tøjs i hovedet, mand. I skal ud og rejse. I skal ud og rejse, skal I? Ja. I skal ud og hygge jer. Hold nu op. I skal ud og hygge jer. Ej, hvor flot. I skal ud og hygge jer. Ej, der blev med flot. Hold da op. Og der er lige en surprise. Jo, det er der. Nej. Jo. Fordi at man kan lægge mange kontanter i sådan en ramme. Men vi vil rigtig gerne give jer 5.000 oveni. Nej, Jo, skal jeg. til at komme ud og rejse for. Vi skal på tur. Så I får 8.000 at komme ud og hygge jer for. Ej, hvor flot. Det er ikke bare én tur, I skal rundt. I skal hygge jer, og I skal nyde det. Og I skal klare jer selv. I skal Nej. Jo. Ja.